Da jeg blev færdiguddannet i sommeren 2016, der søgte jeg en hel masse stillinger. Jeg søgte primært ved tegnestuer, fordi jeg tænkte, det var det, jeg skulle ud af her. Så blev jeg gjort opmærksom på af en veninde, at der var et byplanlæggerkursus, og jeg havde egentlig ikke tænkt, at jeg skulle ind og være byplanlægger, eller egentlig overhovedet ud og arbejde ved en kommune, eller ved et rådgiverfirma, eller lignende. Jeg havde tænkt, det var en tegnestue. Men så kom byplanlæggerkurset og gav mig mulighed for ligesom at finde ud af, hvad hele den del af branchen egentlig kan byde ind med. Det er ikke enkeltstående projekter, det er tit sammenhængende i byen, hvordan mennesker færdes, så det er egentlig rimelig nemt at gå ud og observere og kigge på. Det gik op for mig, at der var en hel masse kreativt med i byplanlæggerstillingen, fordi det var egentlig det, jeg var rigtig nervøs for, at jeg ville miste den kreative del af arbejdet ved at blive kommunalansat frem for at være privatansat. Jeg synes, det er rigtig fedt, at man sidder i et hus, hvor man har så mange fagligheder, der virkelig ved noget om deres arbejde. Altså når jeg sidder og skal, om det er helhedsplan, eller om det bare lige er nogle hurtige skitser, om det er en lokalplan, jamen så har jeg nogen fra natur, nogen fra vej, nogen fra miljø, nogen fra klimatilpasning, som jeg kan gå ind og spørge, så man kan få lavet nogle specifikke og konkrete projekter. Det synes jeg er super spændende, at man kan inddrage det med det samme. Og så er det meget vigtigt for mig, at man kan være kreativ. Og hvis man har lyst til at være kreativ i en kommunal stilling, så er jeg næsten sikker på, at man altid kan få lov til at være det. Fordi lige nu har jeg i hvert fald fornemmelsen af, at de tit sender opgaver ud af huset. Men det der med, at jeg for eksempel lige pludselig kan finde ud af at sidde og photoshoppe lidt, jeg kan sætte nogle plancher op, det bruger de internt i huset og kommer gerne over og spørger, om de må få noget hjælp til, fordi at der lige pludselig er en, der kan finde ud af noget grafisk. Så det tror jeg slet ikke, man skal være bange for, at man mister det kreative ved at komme ud i kommunale jobs. Det handler bare om at efterspørge det.